Det er en parken fyldt til randen, og det er noget, der glæder både øje og øre. Det er simpelthen til at blive godt humør af, men det stiller også nogle store forventninger. Vi venter en kamp, hvor det danske hold, altså, som jeg har hørt det så mange gange i løbet af ugen, skal vinde. Bendtner fik til William Kvist. Kron-Deli. Bendtner ind i feltet igen. Kron-Deli, og han sparker. Det er godt af Kron-Deli. Havde bud efter det lange. Et godt dansk hurtigt angreb. Ja, det er godt gået med William Kvist og en god aflevering ud til Kron-Deli. Og det her det er altså en rigtig god matchup for danskerne. Kron-Deli over for det Silvestri. Simling. Skidt. Og det er det, italienerne gerne vil. De vil gerne lukke centrum ned. Nu skal vi lige se, hvad der sker der. Osvaldo væk fra Daniel Akker. Og scoring. Det er boldtabet simpelthen, eller den dårlige aflevering fra Simling. Lynhurtig omstilling. Og suverænt sat ind af Osvaldo. Og Italien er bare dygtig til det her. Virkelig flot løb fra Osvaldo, men det her, det er verdensklasse. Intet mindre. Det er derfor, han spiller i Premier League. Plads til Simling. Plads til Kvist. God første halvleg, han har spillet William Kvist. Eriksen. Kron-Deli. Og et løft. Bendtner til værs. Og Bendtner! Bendtner! Hold nu kæft, en historie. Et stort fokus på den mand. Og så laver han målet på vej i omklædningsrummet. Aflevering ud fra Kron-Deli. Den snitter altså lige nede ved Buffon. Han tør ikke rigtigt, tror jeg. Han er bange for stolpen også. Niklas Bendtner altså. 1-1. Og har vi det sjovt i parken lige nu. Hans mål nummer 23. Niklas Bendtner. Efter 11 måneders landsholdspause. Diamante overfor Bøjlesen. Oha. Det er meget godt, Lars Jacobsen lige får skærmet af. Jeg tror gerne, han ville have haft Stefan Andersen lidt mere ud i det lille felt. Diamante slår afleveringen og prøver så at se ind på midten. Ja, hvor der er 3 italienere mod 3 danskere. Yes! Ej! For dalen! Det er et perlefrispark. Simpelthen høj klasse. De satans små marginaler. Det er forhåbentlig ikke det, der kommer til at koste os et par playoff-kampe. Ej, var det godt. Det er så godt sparket rundt om Ranocchia på 1,95. Og så er det Diamante. Det er godt set. Diamante. Lars Jacobsen kommer for sent. Og bliver reddet af Stefan Andersen. Superredning. Og der ser vi det igen, de her løb, der kommer bagfra. Marquisio, en flot første berøring. Og så får Bendtner den. Niklas Bendtner. Og Simling, den er god nok. Glimrende det der. Godt arbejde. Godt pres op fra Emil Larsen. Bjelland. Nej! Igen. Gør Bjelland. Og en stolpe mere. Det er så uheldigt, som noget kan være. Har vi kræfter til at lave noget? Christian Eriksen stadigvæk. Han får hjælp fra Kron-Deli. Kron-Deli stadigvæk. Emil Larsen og Bendtner er derinde. Bendtner kommer der. Yes! Ja! Nej! Kapitel 2! Lad det blive sidste side, det der. Hvor er det vildt! Bendtner i bar overkrop. Hold derop. Det giver ham en advarsel. Og så siger vi,
Pyt! Niklas Bendtner. Men forarbejdet er altså også fremragende. Ja, Christian Eriksen, ja. Christian Eriksen, Og Grundeli. Ja, det Godt træk det der. Og igen ser vi ham. Fjerneste stolpe, der kommer han så ind. På samme måde. Til venstre for Buffon. Sikke en historie. Ja, det er helt. Det er helt Bendtner. 3 minutter fra nu af. 3 minutter. Den ligger der. Grundeli. Det er Silvestri, får den. Og han er færdig, Grundeli. Fuldstændig. Sachi får den løftet. Lars Jacobsen, opmærksomhed. Stadigvæk. Ej! Der er mål på stedene. Jeg tror, det var Aquilani. Ja, Daniel Agger er kommet for langt ind. Der er få sekunder tilbage. Flere er der ikke end det her. Og 2-2 i parken. En kæmpe præstation af det danske hold ender i en kolossal skuffelse. De lægger sig på plænen simpelthen, de danske spillere, og det er ikke kun fordi de er trætte. Han er, men de er også knuste. Ja, vi kan stadigvæk gå op i nummer 2 i vores pulje. Men det kræver en alvorlig sejr over Malta, men det bringer os ikke nærmere VM, det er forbi.